Hej og velkommen. Vi skal lære noget om, hvordan vi indtegner medicinens halveringstid i Excel. Og det første, vi skal vide, det er, hvad er det for en medicin, det drejer sig om, og hvor ofte skal vores borger eller patient tage den. Og jeg har valgt, at vi skal undersøge Stilnoct, som er en sovemedicin, og vores borger får 10 mg, 10, med 10 mg en gang dagligt. Og de oplysninger her, dem gemmer jeg lige. Jeg har nu fundet Stilnoct inde på romedicin.dk, hvor jeg går ned og kigger under farmakodynamik, hvor jeg skal finde oplysninger om biotilgængelighed, om maksimal plasmakoncentration, det er den vi kalder Tmax, og oplysninger om plasmahalveringstiden, som vi kalder T1/2. Så det låner jeg lige de oplysninger her. Og nu kan man se heroppe, at jeg har fået skrevet mine oplysninger ind, som jeg skal bruge. Og nu finder vi vores Excel frem. Nu kan I se, at jeg har åbnet Excel, og jeg har mine oplysninger her, og jeg har min lommeregner, for det er det, jeg skal bruge nu. Når man skal skrive en kurve ind i Excel, så skal man bruge to kolonner her. Og i A-kolonnen, det er den, der bliver til vores x-akse, altså den, der går vandret, der vil jeg have tiden. Og i min y-akse, den skriver jeg ind her, der vil jeg gerne have milligram. Og den første tid, det er 0. Det er, når vi indtager vores tablet. Og nu skal jeg så lige finde ud af, hvad der så sker. For nu skal jeg finde ud af biotilgængeligheden. Og biotilgængeligheden, har jeg læst, er 70%. Så når du indtager din tablet på 10 mg, så kommer den igennem leveren i first pass metabolism, og så er der 70% tilbage. Og det kan man regne ud, hvad 70% af 10 mg er, ved at sige 10 divideret med 100. For så finder vi ud af, hvad 1% er, og så ganger vi det med 70, fordi det var så mange procent, vi skulle have, og det giver mig 7 mg. Så det noterer jeg lige hernede. 7 mg. Det jeg nu skal finde ud af, det er, hvor lang tid går der så, før de her 7 mg er ude i plasma. Og der skal jeg bruge det her. Den maksimale plasmakoncentration efter cirka 2 timer. Godt. Så er det altså efter 2 timer herover, jeg skriver. Så nu er der gået 2 timer. Og nu er der maksimal plasmakoncentration på 7 mg. Så skal jeg finde mit næste tal. Det sidste tal, vi skal bruge, det er den her, der hedder T1/2. Den hedder 2 til 3 timer. Og man siger, at hvis det er en ung, sund borger med en normal nyrefunktion, så tager man det laveste. Og hvis vi har en nedsat nyre- og leverfunktion, så tager man det højeste. Og lad os sige, at det er en ung borger, så vi siger 2 timer. Så hver gang der går 2 timer, så bliver medicinen halveret. Så lad os sætte intervaller på 2 timer herover. Der havde vi 0, vi havde 2, vi har 4. 6, 8, 10, 12 og så fremdeles. Og så har vi lært, at hver gang der går 2 timer, så bliver medicinen halveret. Og vi havde 7 mg, og nu skal vi finde ud af, hvor mange er der så tilbage, når der er gået 2 timer. Det er heldigvis nemt. Jeg havde allerede 7 stående her, og så dividerer jeg med 2 for at få halvdelen. Det giver mig 3,5 mg. Så går der 2 timer mere. Og så dividerer jeg med 2 igen. For nu har vi halvdelen af de 3,5. Det giver 1,75. Så går der 2 timer mere. Så er de 1,75 blevet halveret. Og nu er der kun 0,875 mg tilbage. Slå fra.
Efter 10 timer, så tager vi vores lille tal her, 0,875, dividerer med 2 for at få halvdelen. Så har vi 0,4375. Og lad os også sige, hvad der er sket efter 12 timer, fordi da det jo er et sovemiddel, så burde personen jo være vågnet nu. Formentlig. 1,875 milligram. Så der er, som I kan se, ganske lille bitte smule tilbage. Og når vi snakker halveringstid, så er det jo en eksponentiel funktion, altså et eksponentielt fald. Det vil sige, at for at lave mit det næste tal i rækken, skal jeg bruge det foregående tal. Og her er der tale om, at vi halverer det tal, der var før. Nå, nu vil jeg rigtig gerne lave en kurve. Og det gør man ved at markere det hele. Og så siger jeg indsæt. Og så vil jeg rigtig gerne have denne her, der hedder et punktdiagram. Der er nogle diagrammer her, og jeg vælger den her, der hedder et punktdiagram. Og så vil jeg gerne bare have den med prikkerne. Sådan der. Og så kan I se, at den falder på den her eksponentielle måde. Nu fjerner lige det her 0, for lige at få den til at se ordentligt ud. Så er det en god idé lige at altid kalde, give sit diagram en titel, så vi kan se, hvad det er, det handler om. Vi kan også trykke her på plus og få titler på vores akser, fordi vi vil rigtig gerne vide, hvad er det for nogle tal, der er hernede. Det her er tid i timer på x-aksen, og på y-aksen heroppe. På y-aksen er der tale om milligram i plasma. Sådan der. Så kan man herinde i Excel, så kan man hæve i den, og man kan gøre den bredere, man kan gøre den længere. Man kan lave om på designet, så jeg kan få den i forskellige farver. Jeg kan trykke på dem her og få tallene til at stå der. Den hedder tilføj datanavne, så beskriver den for hver prik her, hvad det er for et, hvor mange milligram der er tale om. Jeg kan også få en nogle streger ind på den, hvis jeg hellere vil have det. Yes, det er hvordan den ser ud i i et millimeter diagram, og nu vil jeg prøve at vise, hvordan den så ser ud som en eksponentiel funktion. Bare for lige at sammenligne. Nu tager jeg lige tallene her igen, og siger indsæt, punktdiagram, og så kommer den der længere nede, så den hiver vi bare lige ned. Ja. Kan du da lade være? Tak for det. Sådan. Kører vi lige lidt ned, så I kan se. Godt. Ja, og nu har jeg bare mit min halveringskurve her. Og da vi jo ved, at halveringstid for medicin for eksempel er en eksponentiel funktion, vil vi også gerne have den her kurve til ligesom at vise det. Så er det, at man får den der rette linje, hvis den er eksponentiel. Og det får vi ved at lige taste her på aksen. Jeg skal lige have den fremhævet, den her akse. Og så højreklikker jeg på den, og så får jeg det, der hedder formater akse. Og så skulle vi gerne kunne køre den ned herover og finde en logaritmisk skala. Prøv lige at se, så fik vi en ret linje. Og jeg kan da gøre det mere tydeligt ved at faktisk sætte den et logaritmisk papir ind her. Også lige forstørre den en lille smule, så I kan se det. Sådan her. Og I kan stadig aflæse tallene her, timerne, de står bare på midten.
og I kan aflæse tallene her. Jeg kan lige sætte selve tallene ind på den igen. Så nu kan vi se, at stillelagt halvering, ligesom halvering af al medicin, er en eksponentiel funktion, da vi har fået den her rette linje i vores koordinatsystem.